Hej og velkommen til. I dag skal vi lave... Undskyld. Lige meget. Men i dag har vi nok måske tænkt os at lave sådan en... Chiller-team, kalder vi den. Nej, chiller-team. Chiller-team, undskyld. Ja. Undskyld, det blæser lidt, men... Det gør det ikke lige her. Men vi skal ud og gå nu. Vi skal gå hen på legepladsen. Ja, og først går vi hen til enderne. Hey, vi kunne huske at have taget noget brød nu. Nej, det må vi ikke. Men ikke? Man må ikke... Nej, lige meget. Nej, det er lige meget. Men det var fordi, vi talte om nogle ender, vi engang skulle røre. Og så blev det. Vi kan godt gøre det. Vi kan godt gøre det... Vi kigger lidt bag os, fordi vi går rundt midt ude på vejen. Så vi kan se det. Så hvis nu der kommer nogle biler, og hvis nu der kommer nogle der forhold. Så bare. Og så går vi ind her. Vi vil helst gerne gå nogle steder, hvor der ikke er så mange mennesker. Ja, hvis der er mange mennesker, undskyld, det blæser sådan lidt. Ja. Men det er fordi, vi er udenfor. Ja. Men hvis der er nogle mennesker, så går vi igen. Eller bare går en anden vej. Ja. Så slukker vi lige, og så tænder vi lige. Vi skal få være med. Vi slukker, hvis der er mange mennesker. Ja, og så går vi væk igen, og så tænder vi det igen. Ja, fordi jeg er ikke sikker på, at alle lige bare går rundt i byen for at blive filmet. Det er tilfældigt. Rundt i byen? Ja, det er så ikke. Jo, vi går faktisk i byen. Nej. Ikke rigtigt. Nej, lige meget. Anyways. Undskyld. Og ja, Jeg holder på mikrofonen, når det begynder at blæse rigtig meget. Så holder jeg. Undskyld, der kom lige nogle mennesker. Ja, der kom lige nogle syge, så det vil være lidt underligt. Ja, men jeg tror... Og velkommen til denne her video. Og Men ja, undskyld, jeg tager den ned sådan der nogle gange, men det er lidt sjovt at holde. Ja. Når jeg skal have armsen. Det er bare fordi vi bytte sådan lidt. Se, der kan man se, hvis du kigger igennem. Hvis man kan se. Der er søen. Er der nogen her? Se, der. Man kan fodre dem med spyt. Hej. Jo, det er altid. Nå, næsten. Men her er ellerne, så her vi plejer at være. Ej, det er altså. Så er søen derude. Faktisk en anden der. Så blev jeg angrebet af en grund af, at jeg løb rundt i brød. Se. Det er jo så også ret dumt. Hey, det der ligner næsten en mand, men det er det jo ikke. Hey. Og det er sådan, de er på dametur. Der er slet ikke nogen mænd. Der er slet ikke nogen mænd. Kom lige. Er der nogen mænd herovre? Nej. Det er mig, der har magten. Yeah, det er mig, der har magten. I'm the king of the world. Hey, der er en. Nej, det er en fugl. Der er en. Det er vent. Nej. Det lignede en anden, men det var en fugl. Så min. Og jeg kan lige sige, prøv lige at finde på mig. Den her vej, der ligger... Ej, her bor også nogen. Jeg tror nok, vi slukker kameraet, når det er, vi er ved stilen. Men det er i hvert fald den her vej, hvor der er til legeplads. Lige der. Pas lige på. Her, den her vej. Der bor også nogen her, så. Men, vi ses lige lidt. Nej. Nu skal de se. Det er klamt, det der vand. Ja, lidt der. Den lige. Nu kan jeg se det. Det der. Det er sådan. Nej, du passer på. Mads, lad nu være. Nej. Lad mig prøve lige at filme det her. Ja. Nej, det kan jeg ikke. Men det er i hvert fald helt fuldstændig grønt. Det kan de nok også. Der er sådan lidt skummi-agtige halløjse. Men ja, så vi går nu. Ja, ej, vi går lidt.
Ja, vi slukker nu. Så. Nå, ses lige om lidt. Duty. Hej. Hej, Duty. Hej og velkommen til i dag. Eller, så kommer man til en legeplads her. Så er der Mads, der kommer og irriterer mig. Det her er en svævebane. En svævebane. Vi får lige lov til at se herfra. Starter, Mads. Du kommer. Og den skal vi så op i her. Ja, ikke. Tager du den op til mig? Jeg holder det. Så går vi op her. Op for satan. Sorry. Jeg kan godt selv, man. Så kører vi. Og prøv at gribe kameraet, hvis det falder. Mads står dernede for enden. Jeg prøver at holde så godt jeg kan. Nej. Okay. Lige med op i mig, ja. Nej, det vil jeg ikke have. Mads, han prøver. Og det stod op. 2 sekunder. Kan I op? Kan I ikke filme derovre? Okay. Okay. Nej, filme med mig. Det kan jeg ikke. Undskyld for det. Så kommer Mads. Wow. Min blære. Nej, Mads. Kan du ikke lige holde kameraet, mens det går? Hey, vil I være med på en løbetur? Okay. Hvad er afsted den her tur? Film på dig selv. Hvad sagde du så? Film på dig selv. Derefter skal vi lave en løbetur. Ready? Woohoo! Så. Okay, jeg siger det. Nu skal vi være med på en løbetur. Altså, Mads han løber den vej. Men vent til han. Mads han filmer den. Han løber den vej, og så filmer han på mig imens. Okay? Ja. Vi kører. Go. Vi kører nu. Jeg er for hurtigt. Jeg glemte at stoppe. Magnus? Hvad så? Nu skal vi prøve noget. De her. De er fucking sjove. Det var sygt. Hey, skal vi tage en gyngetur, Magnus? Hvad I kan se på, Magnus? Nice. Magnus, kom. Nej, kom, vi gynger. Nej, vi skal gynge. Vi skal gynge. Nej, vi skal gynge.
The world. Nej, jeg filmer her. Det skulle være et mega godt filmested, det her. Ja. Det var måske lidt dårligt, men ja. Nu kan I se. Nå, men her, alt det. I skal lige se, hvad der er, jeg stod på. Jeg stod på det der. Ja, nu er kameraet. Ja. Nå, nu kommer det op og stå igen. Så skal vi bare sige, pas på din hånd. Kan du ret godt stå der? Så ser vi lige her. Okay. Kom med mig. Vi går den anden vej. Vi kan også gå rundt om her. Det bliver en lidt længere tur. Vi går rundt om. Ellers så gynger vi. Vi skal gynge. Vi gynger rundt. Må jeg godt gynge nu? Eller må jeg godt filme nu? Du skal bare ikke filme, mens du gynger så. Hvorfor? Fordi hvis du taber det ikke. Det gør jeg ikke. Er du sikker? Ja. Jeg klipper den kamera, så der vi skal se det. Og hvad er det for nyt? Ja, det er et Canon spejlreflex. Det sygeste kamera i verden. Det klipper jeg, Hvis det falder ned i sandet, så bliver det ødelagt med. Jo, du gør. Nå, men det er også lige meget. Jeg vil gerne have et kamera. Nå, lige meget, nu gør jeg. Prøv at se på mig gynge. Se på mig gynge, mand. Så ordentligt se på mig, så. Altså, så. Vi går videre, gå. Ja, vi går så den her vej. What was that? Det er ikke, mand. Det er lidt papir. Det er lidt mystisk på sådan her. Vi går den anden vej. Nej, vi går den anden vej. Løgpulver. Det er løgpulver. Det er det rene kløpulver. Det er rene. Er jeg det rent? Ja! Nej, fint hus. Nej, se et fint hus. Kom, prøv at se her. Prøv at se her. What is that? Film. Den er fint klæbet. Den er fint knæbet. Åh, shit. Den er også fint. Den er helt knæbet.
de lort, de havde da. Til salg. Okay, så det skulle nemlig. Jeg troede sgu lige. 5 timer så. Ja. Fuck. Ej, hvor filmer 10 minutter. Fuck, så står lige kamera her. Ja, og fucking kamera lige. Ej, et skud til Kudax Brothers. A.K.A. Mikkel B.P. Skide god. Ja. Stupid August. Ja. Og Thor Lehmann. og Gasper Jane og Benny One. Og Ja, det er ikke dem, vi snakker om. I skal bare blive på vores kanal. Det er det, vi siger til jer. Vi har det på TV. Emma. For vi har det på TV. Og et skud til Ivo. Ivo. Går vi ud til Ivo. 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 Øj, der er glemt det. Ej, der er glemt. Der er glemt. Jeg så et glemt. Hvad? Hvad? Ja, et skud til Ronny Garner. Hvem er Ronny Garner? Det er verdens bedste. Det er faktisk verdens bedste komedie. Over YouTube. Og YouTube. YouTube. Og så går Skud ud til YouTube. Nej, et skud til Robin Kaja, for han siger YouTube. YouTube. Og Et skud ud til Robin Kaja og Robin Samte. Ja. Og Sambrita. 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 Samrita. Hun er bare... Samritas bror. Ja, hvad sagde du? Og hvad sagde du? Nå. Og hvad sagde du? Ej, det er sådan, når vi kommer tættere på den der bil, skal jeg vise den der bil. Den er fucking nice. Hvorfor? Jeg har sådan nogle underlige om bagved. Det er til vækstbøjle. Nej, det er sgu det er når der er den stejler. Så kan lige gå hele vejen op. Der er sådan nogle hjul på deroppe. Fuck, du er dum, mand. Den er virkelig stejl så højt. Ja. Den der bil der. Fuck dig. Den der bil der. Det er det, jeg siger. Den der bil der. Nej, det er cykler. Det cykler jeg. Cykler du langt? Laver. Helt almindelig bil. En Volkswagen. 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 Hvad fanden er det, vi kan Google det. Google det. Vi kan google det, simpelthen. Og det skal I lige se på film. Slow motion. Nu er det slow motion. Fuck, det var dårligt. Jeg skal til så. Og jeg har fået den lige her nu. Og infosnak nu. Infosnak. Infosnak. Det er bare til det i, ikke? Det er sgu skide meget i. Infosnak. Nej, men vi er snart hjemme i et info. Vi skal have gæster på besøg. 2 informationer. 3, vi skulle være hjemme klokken 6. Det har jeg sagt. Hvad er klokken? Du må da sgu da kunne huske i dit hoved, mand. Klokken den... en Mazda. Hvor er Mazda? Lige der. Mazda. Nå, Mazda. Ambitiøs. Hvad er det? Det er en Suzuki. Hvordan er det? Suzuki DK. Suzuki DK. Below. Below. Jeg kunne lade Halvorsen skal. Han skal jeg også tjekke ud. Skidegod. Prøv at se. Han er skilløjet. Du må ikke bande.
What the fuck? Se. Sgu da ikke ske. Sgu da ikke. Away. Den Magnus, den er så sådan. Det er dig, der har nærmest at du kender. Up front with the camera. Det kan da bare blive her. Vi skal da bedst, mega bedst, og bare gå bag op i røven, mand. Det er der heller ikke nogen, der siger, at du skal. Vel? Du kan bare gå sådan der. Men jeg har ikke gået sådan. Nej, det er mit. Jeg holder mit fremtidskamera. Det er mit. Det er sgu da ikke dit. Jo, det er mit. Mit fremtidskamera er sgu da ikke dit. Han faldt på den der kantsten. Den kantsten. Så må jeg lave en cykel. En pose. Det var ikke engang din grund. He er stupid. Som Mikkel kalder dem. Stupid typer. Skal vi ikke altså bare holde pause nu, så venter vi til, når vi kommer Jo. Vi ses. Ses. Hej. Igen. Ja. Så er vi kommet tilbage til huset. Ja. Og vi går, det er vores bil. Men ja. Kan I huske det her? Kan I huske det her? Det er, hvor vi sagde, at vi ville filme. Nej, dengang vi sagde, at vi ville filme. Nu går vi ind i haven. Det må I fandme undskylde. Fordi vi slutter, hvor vi starter. Lige ved en skraldespand. Der. I troede nok lige, det var Magnus. Og der. Hold nu kæft. Ej, vi ses. Tal mainstream. Ja, et tilskud til Guldexporter, a.k.a. Mikkel BP. Hej. Well.